højt, ikke? Hvis du skal holde dig, så prøv at gøre det igen. Den her gang, så kan vi rundt lige her. Prøv at gøre det. Yes, højt, højt. Højt. Yes, acceleration. Yes, sir. Go. Yes, I'm going to go to the beach.
B running backs in the league. Without QB. Absolutely.